Nå, lad os så se mælken her. Yes, sir. 5. februar og 22. februar. Lækkert. Dejligt. Dejlig mælk. Det ligner vand. Og så... Noget tykt ikke ud. Mærkeligt. Nå, og så kommer lige creme fraiche. Dejligt. Lugter godt. Så lad os se den næste. Næsten helt ny. Det er den fra den 22. Hvad så? Det er jo lækker kultur. Det er yoghurt. Ej, hvor dejligt. Mere lækkert. Dejligt. Nye mælkeprodukter opfundet af sig selv. Lækkert. Dejligt. Dufter godt. Dejligt.